Hvem fandt hende? Et flok kinesiske turister fandt hende omkring ved nitiden. Hvornår døde hun? Dødstidspunktet menes at have indtruffet efter 1:30 nat. Det var satans. Nå, lad os se på det. Hvad dræbte hende? Ud fra de hævelser på tunge og hals og de blodforskudte øjne, kan jeg gætte på en strangulering. Men der er også et stiksår på en 10 cm dybde i hendes øvre ryg. Her, hold det her vigtige bevismateriale. Mød mig på Springfield Hotel ved midnat, værelse 16. Vi tager den herfra. Vent på, at ambulancen kommer. Sørg for, at lydet ikke løber væk nogle steder. Så skal jeg nok gå godt. Okay? Ja, så. Nummer 16. Vi kommer tilbage om et minut. Ja, Sønneke. Tak. Du må hellere vente dig til den her form for grusomheder. Det ser man til i vores branche. Ja. Det er politiet. Jeg vil lige snakke med dig engang. Det passer så godt, dreng. Som I kan se, så er jeg en aftale. Det er jo ikke så meget at svære aflyst, kammerat. Dreng. Jo, nu skal du høre. I morges fandt vi liget af en ung kvinde i Hyde Park. På hendes person fandt man en lap papir, der ledte også til det her værelse på det her tidspunkt. Nå. Kender jeg ikke noget til, der kom i sikker. Du vil simpelthen benægte eksistensen af det her stykke papir. Det er ganske vist det til, at jeg får min dårlig. Så du kender hende altså? Ja. Hvorfra? Jeg mødte for et par år siden på en lokal hotelbar. Hvordan var du involveret med hende? Vi havde et erotisk forhold. Konen vidste ikke selvfølgelig. Hvor var du henne i nat? Jeg var her. Er der nogle mennesker, der kan bekræfte, at du ikke var andre steder? Nej. Min kone ved det jo ikke. Så tror jeg ikke helt på det, kammerat. Dit alibi har sgu ikke. Det er blevet så... Så hvad med, at du lige sidder her og tænker lidt over din historie, mens vi går ned og får en kold pils? Den er bare her, kammerat. Jeg tror sgu, at du lige skal have en tænkepause. Okay? Jeg tror ikke, jeg skid på ham. Den er så fuld af lort, mand. En slimet lille fyr. Skal du få nogle øl? Ja, kom. Det er nok et sted at sidde, så kan vi bare først op. Ja, vi kan det. Sidder der nogen her? Nej, nu har jeg tænkt over det, så nej. Hvad laver sådan en flot fyr som dig på sådan et hotel? Jo, ser du, jeg er i gang med at forhøre en, der er ovenpå nummer 16. Nå, hvad er han ikke altid, man skal forhøre? Han
Vi mener, han har en forbindelse til en vi havde fundet død i parken heroppe til morges. Nå. Hvordan kan du føre ham, når du sidder her sammen med mig? Det er egentlig et godt spørgsmål. Jeg har sat ham med håndjern ovenpå, så han kan ikke rigtig gøre noget lige nu. Virkelig? Ja, faktisk virkelig. Det dufter godt. Nå, men så gør jeg det ud og frisker mig op. Tak. Tak, mand. Jeg kan se, du åbner den rimelig sygt. Hvad er der lugter af? Ja, kan du mærke det? Jeg så den sødeste dame kom lige her. Hun har en dejlig duft. Jeg så hun lagde så meget på mig. Det var talt sygt, mand. Helt sikkert. Jeg så, du skulle have været der. Du må lige sigge hende, når vi afhører ham. Jeg tror også, jeg sigger hende. Det er lige før. Så skal vi skynde os, så får det gjort færdigt? Ja, god idé. Helt sikkert. Back to business. Vil du ikke op og tjekke til ham, så drikker jeg det færdigt. God idé. Det var satans. Han er tydeligvis død af strangulation. Rivemærkerne på ansigtet tyder på en hård kamp. Hård kamp. Det er i hvert fald hårdt, efter vi gav ham med håndjern. Hvad er det for en duft? Den virker bekendt. Duft? Kan du ikke mærke det? Vent, Victoria! Til barn! Du tjekker barn? Okay. Hvad er det? Du tjekker gaden. Jeg har fanget dig. Fanget mig? Men hvad har jeg dog gjort? Du dræbte her kimono på hotellet. Kimono? Du mener min kære husbund? Hvem er hans elsker over i parken? Hvem har dræbt hende? Det gjorde du. 2 fluer med et smæk. Ja. Yeah. Hvem der? Malte! Malte! Jakob! Malte! Kom her, Malte! Kom her! Malte! Jakob! Tag så om. Jeg kan se lyset for enden af tunnelen. Ikke gå mod lyset, Jakob! Hold mig, Malte! Jakob! Hold Ikke mig. gå mod lyset! Hold mig for helvede! Jakob! Jeg holder dig! Jakob! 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 Jakob, kom nu tilbage!